Det var så sandelig ikke sådan, at jeg havde håbet på at ende min fredag. Det må jeg da ærligt tilstå. Men nu holder jeg vejkanten. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, du er land på den danske brumbasse. Mit navn er Brian, og du er land på den danske brumbasse. Og mit navn er Brian! Yeah. Brian igen. Nej, det er det ikke. Der får du lige en tæsk i dansk, hvis du siger sådan noget. Og det bliver gerne med en vognstang eller noget, der ligner. Vi har en barn, den er klar. Vi har en hund, den er faktisk også klar. Hvorfor det her, så man ikke lukket buren. Vi er så blevet rasen. Ja, det er rasen. Jeg bliver ikke rasen. Jeg bliver bare træt af dig, fordi du lukker den ned. Det er der ingen grund til. Det er ikke sådan en stor bulldog, der bare stikker af fra det hele, vel? For hundebarn. Haha, for hundebarn. Ja, for hundebarn. Nej, det forstår jeg heller ikke. Okay, det er færdigt. Så er vi dem, der er smutte. Vi skal lige have sat noget musik på. Jamen, hun har sagt farvel. Kan du ikke høre det? Altså, for helvede barn. Lad os spænde de øre ud, mand. Hun sagde 7 gange farvel til dig, ikke? Hun sagde 7 gange farvel til dig, ikke? Simpelthen utroligt, mand. Det er en utrolig barn, der. Det skal bare lave larm og lort og ballage hele tiden igen. Nu har jeg lige fået at vide, at hun tager op til Aalborg i ferien. Vi har en påskeferie foran os. Det bliver edderspolier med dejligt, mand. Så skal jeg kraftedeme bare have chill for vildt herhjemme, mand. Så skal vi streame. Der kommer nogle helligdage, der streamer vi sgu. Ja, det gør vi kraftedeme. Jeg ved ikke, hvornår ferien starter. Starter næste uge, eller starter næste uge igen, eller? Jeg ved ikke. Vi skal stadigvæk have noget musik til Kirsten. Vi ses nede i Hobro. Så tager vi lige en snak om det der med ferie der senere. Jeg har hørt om Jazzolin, det er mega godt. Altså Jazzolin, det der, hvor man bare tænker, oh my god, det er det der med ham der Timmy Larsen der. Ja. Timmy Larsen og Jazzolin. Ja, mit barn, det er bare så lækkert i dag. Hun har lige konstateret, at hun er lækker. Hvorfor? Fordi at hun har taget et billede på Snap. Hvis hun ikke havde taget et billede på Snap, så hun ikke været lækker. Det er det eneste, hun har konstateret. Simpelthen så forfærdeligt barn, mand. Det regner udenfor, det er mega nederen, og det er fredag. Men fredagshumør skal ikke dø på grund af det. Au, for satan. Det var meningen. Jeg må ikke slå på dig længere, siger du. Jeg plejer at tæske hende med et baseballbat, det er så skide hyggeligt. Og så har vi lige fundet ud af, at hun er en bipfugl. Så hun skal have møsser med bisseren, ligesom Kirsten hun giver sin bipfugl. Fordi det er hyggeligt. Kom så her, de ondlige barn, så du kan få noget kærlighed. Jeg havde ikke glemt, at der ikke var en lomme. Det er bare så synd. Hun har ingen lommer. Så skal bare tæske. Nej, okay. Ha' en dejlig dag. Yes! Din store fede pande. Den store fede pande her. Den slukker lige for hendes headset, så man kan komme i kontakt med hende. Kan du have en dejlig dag, skat? Jeg elsker dig. Jeg elsker dig. Ah, okay. Jeg elsker også dig. Fodder. Tag så de propper på de ørerne, mand, din lille bums. Din lille bums! Så skal vi holde hendes første dag i morgen. Jeg har brug for noget tag. Hun putte de der propper i ørerne, så sagde far, du ikke sidder og været stille. Din stemme irriterer mine ører. Og efter hun har sagt det, så har vi ikke lavet andet at snakke hele vejen hjem. Det barn der, det ved ikke, hvad den siger. Den siger noget, bare for at sige noget engang imellem og for at få venner. Det er simpelthen så frygteligt. Der er sele i afdelingen. Vi ses over i bussen. Så er vi over i bussen. Velkommen til bussen. Faktisk så vil jeg egentlig nok sige god morgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbas. Min kanal, velkommen til. Vi er landet i bussen. Hvorfor det? Fordi jeg synes ikke, jeg fik lavet introen ordentligt første gang. Og min datter, hun stod og snakkede, og min vuf, den var træls. Og jeg synes, alle andre, de var bare så onde og sådan noget. Ved lille bitte bar. Lille bitte bar. Det var ikke de andre, det var ikke mig, der var galt, men man skal altid kigge ind her, Brian. Ja, det er rigtigt. Det har jeg glædeligt glemt, efter min datter, hun er begyndt at sige, du har ingen empati, far. Du har ingen sympati, far. Du har ikke noget empati, far. Nej, jeg stemmer heller ikke. Nej, det var... Okay. Jeg synes, du er meget skidt. Og så sagde barnet, at min stemme er træls. Og så ender den bare med at sidde og kævle hele vejen til at fortælle mig om Snap, og hvad der sker på Snap, og hvor mange der har hvor mange der har tilføjet hende for nylig på Snap. Det skulle jeg også lige have vide, og jeg skulle lige se halvdelen af dem. Men prøv her, barn, jeg sidder og så kører bil, mand. Det er sgu slemt nok, du bare sidder der og forstyrrer mig i min kørsel, dog. Det er lille... Hallo, barn. Nu ryger bagagerummet næste gang, mand. Det er fredag, det har jeg sagt. Det er godt klar over. Men det er fredag. Du har lige haft en weekend. Hvordan var den? Var det en god weekend, du havde der? Og hvis ja, fedt mand. Og hvis ikke, så er jeg selvfølgelig ked af det. Så prøver vi igen næste uge. Der er endnu en weekend.
Der er 52 styks på et år, siger de voksne. Og så er der nogle heldige dage og nogle feriedage og sådan noget. Og det må vi jo så tage til glæde med. Jeg er på vej ud efter første skolebarn, og så er min fredag faktisk i gang. Ja, din fredag, det var jo så to og en halv, tre dage siden. Men det er okay. Jeg vil streame i weekenden, jeg skal holde min datters fødselsdag i weekenden, og jeg skal huske at træne i weekenden. Og min datter, hun vil gerne til Aalborg allerede lørdag. Eller, hun ville faktisk tage afsted søndag og skulle slæbe en masse ting derop og sådan noget, og så foreslog hende så. Altså, nu kører jeg jo alligevel til Aalborg for at aflevere bro. Kunne det være smart, måske, at du tog med til Aalborg der i stedet for at skulle... Ja, det kunne du faktisk godt. Det ville jeg faktisk gerne, far. Hold da op. Hvad er der sket der? Nej. Fy for pøffer. Hvad er der sket med den, mand? Åh, oh, den er fået chok. Og så kastede den sådan på siden. Eller om på maven, ryggen, top, tag. Ja, voldsomt. Det så voldsomt ud, det der. Voldsomt ud, det der. Ja, man kan jo altid undre sig over, hvad fanden der er sket der, ikke? Har personen haft for travlt? Har personen skulle nå noget, og så ikke noget alligevel? Nå, vi ses. Når jeg har afleveret skolebørn, så er det pensionister, og der er allerede en afmelding. Herren på jul ønsker ikke at deltage, så det bliver ren rollatorbande, hvis alle tøserne lige er sammen. Det er fint. Det er godt nok, det skal nok blive godt. Vi skal nok klare den også sammen, også 2, 3, 4, 7, hvor mange vi nu er. Yeah! Velkommen til. Sæt i gang. Vi skal have noget musik, så vi får fredagshumøret op. Det bliver nødt til. Det her, det fungerer ikke. Det fungerer ikke for mig. Det fungerer ikke for mig, mand. Det er sjovt, GoPro har været inde i en rigtig god periode med at huske mikrofonen og hurtigt tilslut, hurtigt forbinde, hurtigt connect, hurtigt det. Hvad fisen det nu hedder. Vi er inde i en periode, hvor den har glemt det to gange. Bare i dag, mikrofonen, tror jeg. Så nu er jeg faktisk lidt bekymret for, hvordan lyden var fra i morges med min datter. Sorry. Jeg er på vej ud efter mine pensionister. Jeg har hende, mine skolebørn har også sat dem af. Det er fredag. Det er vlog 100. Det er crazy. Jeg ved det ikke. Jeg burde have gjort et eller andet spektakulært. Jeg ved ikke, hvad det skulle være. Jeg har ikke den fjerneste idé om, hvad det skulle være. Du kan godt blive der. Tak skal du have. Ja, jeg har ikke fået morgenmad i dag, så jeg er ikke gnaven. Jeg er ikke sådan sur eller noget som helst. Gnaven og sur, Brine, det er det samme. Okay, men jeg er ikke i den kategori, men jeg er bare sulten. Jeg kan bare mærke, at min mave knurrer ud af. Det er for dumt. Der kommer lige en anekdote fra det virkelige liv, så tidligt som i dag. Min lille pige, hun sidder på sin pind, og det er fint. Det er der ikke noget galt i. Det må hun gerne. Det kan vi godt lide. Faktisk faste pladser her i bussen. Inklusive mig. Jeg har fast plads. Jeg sådan et have noget. Der ligger et hus med en have, og haven er hegnet ind med sådan nogle store mellemrum her. Og så er der lige en tråd, hvor der går noget strøm i, tror jeg. Uden at vide det. Det er lige meget, de holder geder, de holder får. Nej, de holder ikke får. De holder geder, ænder, høns, kaniner. Jeg tror, det er det. Og så ligger der en kanin ude uden for hegnet. Den ligger sådan krullet sammen og sidder og knaver på et eller andet og hygger sig helt vildt. Og så får jeg øje på det her dyr her, og så peger jeg på den, og siger... Og så lever pigen ud. Sidder og kigger ud i vinduet. Og hun kan ikke få øje på, hvad jeg peger på. Så hun sidder og tænker, at der er noget galt med Brian. Der er noget galt med Brian nu. Hvad Brian? Hvad fik du? Jamen, det var den kanin der. Så du ikke den kanin der, der lå uden for hegnen? Det er bare sjovt med. Og så fortæller jeg en masse om ting. Så siger hun, det var det hele nemlig godt der. Jeg var ved at være bange for, at du skulle til at have mere medicin, Brian. Så ting, der slet ikke var der. Hvad er det? Det er farligt, Brian, sådan noget. Det ved du godt. Du kan ende op inde på den lukkede. Det skal du ikke. Lad være med at sige sådan noget højt, så. Hun har altså humor, den bedte pige der. Hun er sød. Den kan vi godt lide. Også selvom hun ikke er læbet mere. Så kan vi stadig godt lide hende. Men hun er understreget læbe. Hun er registreret som læbe. Hun er læbe. Også selvom hun ikke vil lære det. Lære det, være det. Hun er zum. Jeg smutter over efter mine pensionister. Og så ses vi, når der skal tankes. På nuværende tidspunkt mangler to strøn her på apparatet. Hvis det havde interesse for nogen. Men vlog 100 alligevel. Der burde ske noget spektakulært. Lad os gå ud og rulle os i de blomster der. Ej, jeg gider sgu da ikke, mand. Jeg skal have mærke noget at gøre. Hvad fint løgn, jeg vil sige. Vlog 100. Rulle os i de blomster. Hvad var det, du vil sige, Brian? Men påsken er lige rundt om hjørnet, så det er bare trælser med mig. Så kan det faktisk godt være, at I først får den her om mange dage, og så streamer jeg i mellemtiden.
fordi jeg har ingen idé om, hvad jeg skal... Jo, jeg er sulten, og jeg kunne virkelig godt finde på at tage bageren, og jeg kunne også godt finde på at tage op og handle ind, og... Åh, ja, der er så mange ting, jeg gerne vil. Jeg vil bare gerne have noget at spise. Min datter er ikke hjemme den hele næste uge. Oh my god, life is hard to be a nisse, man. Siger jeg bare, hvis nogen skulle være i tvivl. Jeg skal også gøre klar til min pensionist, hun skal sidde herovre. Eller lille pensionist. En pensionist, det er fordi hun har dårlig ryg. Så må hun gerne sidde herovre. Fordi så kan hun indstille sædet efter det. De andre, nippe af. Der er ikke plads til flere op foran. Nej, der er heller ikke nogen børn, der sidder heroppe. Hvem mindre der er køresyge eller andet, hvor forældre og doktor og læge og alt muligt har været indover. Ellers så skal man ikke sidde foran. Fordi bare det, at min datter, hun sidder der, irriterer mig. Fordi så hendes fede hoved, det sidder der og kigger ned i sin mobiltelefon, og så kan jeg aftedeme ikke se ud af vinduet. Og så skal jeg stikke hende en lussing. Flyt det fede hoved. Og så flytter hun til fede hoved. Og så kan jeg se. Så kan du bare ikke tage om dit barn. Jo, det kan jeg faktisk godt. Det går faktisk rimelig godt. Det går faktisk rigtig godt. Det går okay. Jeg er bare ond. Jeg har lavet en hel vlog om at være ond far. Ja. Sur avenue på tre streger på brændstof. Jeg er på vej over for tanke, og jeg regner med lige. Vi skal have noget babu. Af en eller anden art. Og jeg kan ikke finde ud af, om vi skal være grisebasser, eller om vi skal være grisebasser. Det har jeg lidt svært ved at finde ud af. Klokken er 9, og jeg skal være her, jeg kører hjem fra klokken 12. Medmindre der kommer noget spændende, som jeg ikke har forudset, eller indtil, eller et eller hvad ved jeg. Jeg har godt nok lyst til det, har jeg godt nok, det må jeg aldrig tilstå. Jeg har godt nok lyst til det. Det er længe siden, jeg har fået en fredags Jeg kører over for tanker, så ses vi, når jeg har redigeret. Luftet hund, spist, hvad jeg sådan har købt. Men så kan jeg fortælle jer lidt om det, hvis jeg husker det. Der er nemlig også en anden ting, jeg skulle huske. Nå jo, det er vlog 100! Det er sådan eller andet. Der var et eller andet, jeg det kommer, så snart jeg slukker kameraet. Så gud, ja, det er jo det, du skulle have sagt. Det skulle du lige have snakket med dem om. Og så glemmer jeg det igen. Så er det jo lidt svært at sådan ligesom snakke med jer om det, ikke? Så er der bullemis. I undrede måske over, hvor den er fra. Det er fordi, der er påske. Der er påske. Haha, Brian, hvad er det søde dreng, eller noget? Jeg kører over tanker. NT fandt det passende, at jeg der lige tog noget lokalt, når jeg nu alligevel var i byen. Jeg er som sådan set egentlig ikke færdig med min pause, men ellers så vil jeg ikke kunne nå det, hvis der jeg ikke gør det, det er taget hjem fra nu. En gang imellem så ryster jeg bare på hovedet NT og tænker, you mother bips, man, you should have so many taste in your face with a large strikkepind. Strikkepind. Yeah! With a mega large strikkepind, hvor jeg gør dusch, man. Og så hvis de nu får tæsk med den spids inden, så er det rigtig meget okay. Ej, Brian, det må man ikke sige. Ej, det må man. Men det har man bare lyst til en gang, man gør. Så jeg kører over og henter den her person herovre ved Fysen. Og så kører den hjem. Så jeg skal også lige have trykket ny tur, når en gang lander derovre. Hvis jeg glemmer det, så er vi rigtig meget på skieren. Du kører langsomt, mand. Og så blinker du først så sent. Og jeg tænker, nu skal jeg bare ud og give en max gas, for at kan køre være mellem jer to. Men hvis du nu har blinket noget før dine øjet og bums, ikke også? Så er det egentlig ikke, hvad det problem. Mennesker. Mennesker, mand! Folk laver efterhånden ikke det, de skal, når de sidder i køretøj. Det gør de jo. De læser mobiltelefon, de piller sig i næsen. De laver alt muligt andet, end det, de skal. Det er ligesom mig. Jeg laver også alt muligt andet, end det, de skal. Ej, det gør jeg ikke helt. Åh, det er en rotte. Nå, ser de så nu i dag? De er simpelthen høje i stedet for små og lave og firkantede. Jeg kan nemlig godt finde ud fra igen, de har regnet nu. Højst sandsynlig NT, der ringer for at sige, hvor bliver du af? Kan du nå det? Jeg ved det ikke. Jeg er lige glad. Og hvis det er Uber-fyr, så får han nogle test på numsen. Ja, det bringer han. Karoline, hun kommer. Okay, lige måde. Morgen. Eller hvad? Fordi jeg har da ikke til at samle hende op. Og Karoline, hun skulle gerne komme kl. 14. Hun er ikke meldt fra, nemlig. Godt, super duper. Jeg har fået kørt den her dame, og nu er jeg på vej over efter min pensionister. Og det, jeg gerne skulle snakke med jer om, det er ferie. Påskeferie, men jeg har glemt kalenderen, så det giver ingen mening. Men jeg mener, torsdag og fredag er helligdage. Og mandag er helligdag. Så jeg skal højst sandsynligt arbejde mandag, tirsdag og onsdag i næste uge. Og... Høj kæft, hvad jeg snakker. Torsdag, fredag, lørdag, søndag, mandag. PT inde i mit hoved.
Jeg tænker, at vi streamer, for jeg har ikke noget, jeg skal. Med mindre, der er lige, der var lige en Jimmy-boy. Han snakkede om, at vi måske skulle stikke hovederne sammen, og det vil jeg jo sådan set gerne gøre. Mig og Jimmy skal stikke hovederne sammen en gang i påsken, men hvornår? Det ved jeg ikke. Så når han får tid og overskud og har set sin søn og klappe ham på hovedet og sagt, at livet det er skønt, så kan han ringe til mig, og så kan han få, trouble. Fordi så er han plads og klar til det. Og ellers så vil det så siges, at der selvfølgelig også bliver streaming uden Jimmy, og det bliver bare mig, Mutters Align, og det skal nok også gå. Det kunne jo være. Ja, det ved jeg ikke. Ej, jeg skal ikke sidde og sige eller love noget, som ikke passer. Men der er nok arbejde mandag, tirsdag og onsdag i den kommende uge. Og så torsdag og fredag, vil jeg tro. Jeg ved det faktisk ikke. Jeg kender ikke helligdage. Jeg bruger det aldrig. Jeg bruger mandag til fredag. Så er der weekend, der afslapper vi. Så er der mandag til fredag, så er der weekend. Afslap. Fordi alt det her til og fra og søndag og helligdag og min bare nums. Altså jeg kan ikke bruge det til noget, fordi det ødelægger det system, der er. Og jeg er et systematisk menneske, fordi jeg er født så. Og det er bare ærgerligt. Men slavisk er, og derfor så er jeg nok også nem at læse en gang imellem, fordi jeg er så slavisk. Og det er nok også derfor, at mine vlogs ligner meget hinanden, at der ikke er noget ekstraordinært over. Men nu har jeg det mindste taget den her med ud i automobussen, og så må vi se, om jeg får lavet sådan en udenfor. Men jeg har også tænkt på, at måske jeg skulle have en snor i. I tilfælde af skidtet nu falder, så kunne jeg godt forestille mig, at den godt kunne tage nogle slag hen over asfaltervejen. Og det er der vel ingen grund til, hvis man bare kan nøjes med at sige, den lander lige for enden af snoren. Og så snoren kunne så sættes fast op i vinduet. Jeg har nogle idéer, og det skal jeg lige have styr på. Men jeg er bare ofte med pensionister, så ses vi, når jeg sat pensionister af. Der ved jeg ikke helt endnu, hvad jeg skal. Så er jeg på vej op til den lille fyr på hjul heroppe i Skibsstedet. Det var lige lidt mere end 30. Nu skal vi se, hvornår kører man 30? Det gør man, når man kører så hurtigt. Skibsstedet, fyr på hjul, elsker musik, op og hen, kører hjem til... Det ved jeg faktisk ikke engang. Skal han hjem til mor, skal hjem til far? Han skal hjem til Mutti. Ferie. Vi har lige snakket med en af mine kollegaer. Det er mandag, tirsdag, onsdag, der er almindelig hverdag. Men det er ikke ens betydning med, at der er særlig meget at lave på vores vognløb. Fordi at alle andre skoler og sådan noget, de holder fri og ferie. Så der er ikke særlig meget at gøre godt med, særlig meget at lave. Så spørgsmålet er, om man skulle ringe til Überfyrsten og sige, hvad så, gamle jas, hvad vil du have mig til? Eller bitte knæet. Godt med, at jeg kalder dem bitte knæet. Men så igen, så har jeg sådan lidt... Jeg vil gerne arbejde, mens jeg kan. Og de dage, hvor man skal arbejde, der, ikke også? Det er ikke fordi, der er fuld smadret på. Det er ikke fordi, man dør af det. Men man kan godt få nogle skodture i gåsøjne. Fordi at turen starter først klokken 12, så er du siddet hjemme indtil da, og så får du en ned fra Aarhus af, og så til Skagen, og så skal du holde dig op i Skagen i 45 minutter, før du må køre retur. Og så er du først hjemme klokken sidst på dagen-agtigt. Og det synes jeg sgu også er lidt synd for min bedt burf. Men igen, hvad skulle jeg ellers lave? Kan jeg ikke streame hele tiden? Eller? Jo, det kunne faktisk godt. Men det ved jeg faktisk ikke, om jeg kunne. Ej, jeg kan ikke streame 24 timer, det kan jeg ikke. For så ved jeg, så melder trætheden så bare. Det er også noget skiværk. Jeg vil smutte op. Jeg skal så sidde derop og vente i nogle... Faktisk lige nu, der skal han hentes om en time. 10 minutter over 2 skal han hentes. Og klokken 13:10. Til dem, der kan lidt hurtig hovedregning, så havde de regnet ud, før jeg sagde det. Men det var lige meget, jeg er ligeglad. Jeg er da lige i glo. Det skal du hurtigt bestemme. Det er en lille ostebøs. Nu tager vi og siger, at det var det for nu. Og så ses vi imellem ham og så skolebørnene. Så har jeg fået sat den lille balama af over hos sin mutti. Og det gik faktisk rigtig, rigtig godt. Det gik hurtigt. Han kom så ikke ud før tid. Jeg havde ham først klokken 11. Så den er 48 nu, og jeg er næsten lige kørt derfra. Så det var ikke så heldigt. Jeg var bare over til Skørping Storskole, og vejen derover til er lukket, så der er en omkørsel. Og det er IS-brug der med trials. Og det kan vi ikke gøre noget ved, men sådan er livet bare. Så jeg har en omkørsel, og det vil sige, at jeg har lidt ekstra nutter eller sådan et eller andet i den stil, der skal lægges på til. Fordi at tingene ikke er, som de skal være. Altså, jeg kan ikke nå derover på 15 minutter. 16 minutter, det kan jeg ikke. Jeg kan lige så godt skyde en hvid pil efter. Så er noget øv. Men nu er vi på farten igen, og vi skal over hen til børn, der er hvad? Det ved jeg faktisk ikke engang, hvor mange der er. Der er et par stykker i hvert fald. Jeg tror, der er en håndfuld af 4. Hvorfor filen gør det ondt? Det gør det stadigvæk. Hvad er det for noget? Skal jeg til at dø nu? Jeg får hjertestop. Midt under video. Det er der ikke tid til. Der er en lastbil foran os. Jeg vil meget gerne trække over en modsat side her. Sådan der.
Jeg vil bare sige, at vi er på vej over på Storskolen. Vi har sat den bit af, og han har hørt musik hele vejen. Det var hyggeligt og alt muligt andet. Han kom ud 11 minutter over, så det vil sige, at vi er et minut bagefter. Og det vil så sige så, at jeg, moren var meget snaksagelig, faktisk. Det var faktisk rart at vide noget om, men bare, hej dog, bang, værsgo, barn. Og det er det, jeg hader allermest. Altså, når jeg har med et barn at gøre, vil jeg gerne vide noget, ikke bare om forældrene, men også om hvad de kan fortælle mig omkring barnet, ikke? Uden at stå til stedet og fortælle, han har sådan. Altså, sådan ind imellem linjerne får du noget leveret, som du så skal sortere fra og sige fra og analysere lidt på og sådan noget. Så det er en af de ting, jeg godt kan lide ved den her arbejdsopgave, det er at snakke med forældrene og lære lidt om børnene, uden at de direkte fortæller dig noget. Det synes jeg er fedt. Det kan jeg godt lide. Sådan lidt afkodning. Hjernegymnastik! Min datter, hun spørger, om de må bage en eller anden, lave noget dessert-agtigt, et eller andet ude i køkkenet. Bare de rydder op efter sig selv, har de sagt, må vi så ikke godt få lov? Så tænker jeg, jo, det kan de vel godt få lov til. Det kunne vel ikke ske noget ved. Så spurgte jeg, har I købt ind, når jeg kommer, eller hvordan? Fordi det magter jeg ikke lige, jeg skal til at gøre det, og sådan render rundt og investere en masse ting og sager. Fordi sådan nogle høns, der de... Men det sagde de så, at det havde de fået klaret, så det skulle ikke være et problem. Godt. Fordi så kan jeg nemlig tage min sportstaske og lægge bagagerummet af bilen, og så kan jeg nemlig lige tage og så fise ned og lave noget. Fordi jeg satte nemlig på, at jeg henter dem, når jeg har lavet min vlog for i dag. Så jeg håber, din weekend har været god. Jeg håber, jeg får en god weekend. Jeg håber, at alt bare kommer til at spille, og der er en påske forud. Hvis du har påske, så glædelig påske, og håber, det bliver god påske for dig. Påskeferie. Jeg regner med at streame hen over påsken, når der ikke er de steder arbejdsdage. Og hvis der ikke er noget i mine arbejdsdage, som ligesom er relevant at vise. Hvis der ikke sker en dytbot, ligesom dengang, da vi havde, hvad var det, vi havde der? Var det uge 7-8? Uge 8? Der sker jo ingenting, mand. Så hvis der ikke sker noget igen der, så tænker jeg også bare, næh. Så streamer jeg i stedet for at sidde og redigere. Skal vi ikke aftale det? Det synes jeg lyder som en god plan. God plan. Vi ses, når de stuer og børn lige er sat af. Det var så sandelig ikke sådan her, jeg havde håbet på at ende min fredag. Det må jeg da ærligt tilstå. Men jeg har scoret mig et fladt dæk, og nu holder jeg vejkanten. Faktisk så er det ikke bare et fladt dæk, det er et fuldstændig revnet dæk. Jeg vidste slet ikke, at det var så langt nede. Jeg troede, det var blæsevejret, så derfor så var jeg sådan lidt... Det kan fandme ikke passe. Jeg kan godt nå... Og så kigger jeg dernede, og så tænker jeg, det er måske fladt, men det er måske ikke så fladt, der ikke er luft i, så jeg kan måske bare køre hjem, og så kan jeg nå at skifte til min privatvogn, nå at ringe til bossen, og så sige, mit dæk det er sådan og sådan, og den holder der og der, og så kan du bare lige skifte det. Nu holder jeg meget dumt, ude i brabatten, blød jord og alt muligt. Det var ikke lige sådan her, jeg ville ende min fredag, det må jeg ærligt tilstå. Så lige pt, og det er så det smadrede dæk. Super godt gået, Brian. Jeg ved det godt. Så blev klokken 16:22, og jeg kom på farten igen. Så var bossman her lige at hjælpe mig med at skifte dæk. Så det er bare en træls start på weekenden, det der. Jeg kan godt sige, at vi fredagsbøtte gik rimelig okay. Så meget styrt dæk. Men nu skal vi hjem og holde weekend. Så skal vi have redigeret det video her. Jeg vil lov at lukke den her, så sige god weekend til mig, og god mandag til jer. Og håber, I har haft en god mandag op til nu. Og så ønsker jeg en fortsat god mandag. Hvis ikke, så håber jeg, at din dag bliver bedre. Mit navn er Brian, og det her er Den Danske Brumbas. Hold dem flyvende.